Hej alle sammen, og velkommen til nummer to video fra mig omkring streaming. Og i dag skal vi sådan set bare snakke om OBS settings. Det er anden gang, jeg optager den her video, fordi første gang jeg gjorde det, så snakkede jeg 31 minutter. Så det skal vi gøre kortere. Det skulle gerne kunne klares på 10 minutter. Okay, så lad os bare tage den fra en ende af. Jeg vil snakke kun om OBS settings, ikke om OBS opsætning af stream og sources og lyd og scener osv. OBS settings. Der er to måder, man kan komme ind på OBS settings på. Det vil gå ind i files, settings, eller hernede under studio mode, kan man gå ind i settings. Bear in mind, jeg bruger OBS Studio. Hvis I bruger OBS Classic, så anbefaler jeg at opgradere. Jeg ved godt, at der er nogle mennesker, der har problemer med OBS Studio i forhold til Classic. Det er desværre ikke noget, jeg kan gøre så forfærdeligt meget ved. Men jeg håber, at de her settings kan gøre, at I ikke længere har problemer med det. Fordi det, jeg tror, at de fleste har problemer med, det er at bruge korrekte settings. Så, I kan trykke på settings hernede. Det er nok den nemmeste måde at komme ind på. Og ja, jeg har to instanser af OBS kørende lige nu. En, der optager, en, der kører det her. Så det her, det er min gamle settings fra før. Jeg havde to PC'er, altså en til at streame og en til at game på. Det her, det var de settings, jeg brugte, da jeg streamede på min gamer PC også. Settings. Okay. General tab'en. Et tip til at starte med, hver gang I installerer et nyt softwareprogram eller lignende på jeres computer, brug for helvede engelsk sprog, okay? For det er så meget nemmere at google sig frem til ting, det er så meget nemmere at se guide tutorials og så videre, læse sig frem til ting, og det er så meget nemmere, at jeg kan hjælpe jer, fordi jeg bruger alle mine ting på engelsk, fordi igen, det er nemmere at finde documentation på ting, der er på engelsk. Okay. Ellers er der ikke rigtig det store her. Jeg bruger dark tema i stedet for default. Videre. Stream. Det er altså her, vi vælger, hvad for en server vi gerne vil streame til. Vi vil gerne streame til Twitch for det første. Ikke YouTube, ikke Hitbox, ikke nogen af de andre. Vi vil gerne streame til en server. Okay. Der er en lille ting her, vi lige skal huske at nævne. Det er, at der er et program. Hvis I googler Twitch server test, så er den altså den første, der kommer frem hos mig. Det er Twitch test. Twitch bandwidth tester Team Liquid. Gå derind, gå hernede i bunden, download den her zip-fil og kør det her program her. Husk at tække US fra, I skal ikke tække Asia til, I skal ikke tække Other til, kun test på Europa-servers. Det her det er et program, der tester jeres connection til Twitch-servers i Europa, hvis I kun vælger Europa. I skal smide jeres stream-key ind, okay? Og så kommer der en liste frem med EU-servers. Der kommer jeres bandwidth frem. Det er, hvor meget data I har lov til at sende til den her, eller har mulighed for at sende til den her server. Der kommer en ping frem og en kvalitet frem. Først og fremmest kig på kvaliteten. Den skal være 100. Det regner jeg med, den er på alle EU-servers for jer. Hvis den ikke er det, så lad være med at tage den. Så er der jeres ping. Den skal være så lav som muligt, men først og fremmest kvalitet, derefter ping. Okay, videre. Husk at tjekke det her. Jeg poster det også med et link i et eller andet form for description. Enten op eller nede, alt efter om det er Facebook, eller om det fucking er YouTube, eller altså R2, altså, I don't fucking... Streaming key, I går ind på Twitch, ind på instrumentpanelet, og så ind på streamnøgle eller stream key oppe i toppen. Jeg kan godt lige prøve at vise jer det også. Hernede, instrumentpanel, bum, streamnøgle, bum, vis nøgle, bum, fortsæt. Det vil jeg så ikke gøre, for I skal ikke se min stream key, for I skal ikke streame på min kanal. Men ja, tjek det herinde. Så hvis I fik færdigt i det, instrumentpanel, altså der, hvor I ændrer titler og så videre, streamnøgle, vis nøgle, og så trykker du forstået, og så får du din streamnøgle. Okay, videre. Det er altså alt, vi skal bruge hernede. Så kommer vi output. Det var her, jeg snakkede nok 25 ud af de 31 minutter før. En ting i starten, det er, at I laver den om fra simple til advanced. Jeg kan ikke rigtig hjælpe jer på simple, da jeg aldrig har streamet på simple. Så jeg ved ikke, hvordan kvalitet og performance hits og så videre, det kører i med simple settings. Jeg aner det simpelthen ikke, sorry to say. Så smid den over på advanced, og så giver jeg nogle settings, der kører på alle systemer, lige meget hvad. Så kan I tage den derfra, og så får I nogle tips til, hvordan I kan forbedre kvaliteten på jeres stream. Men jeg giver altså nogle settings nu, som burde køre på alle systemer. Okay? Super. Første ting, audio track. Det er, hvad for et audio track jeg vil gerne bruge. Det her har kun noget at gøre med, eller det her skal I kun bruge, hvis I har ændret noget ind på audio-tabben herover, som jeg anbefaler, at I ikke gør. Og det er der ikke nogen grund til.
Så er der encoderen. Det er altså, hvad for en slags encoder vil jeg gerne bruge. X264 er den bedste encoder i lave bitrates, okay? Bedste kvalitet i så lave bitrates som muligt. Vi vil gerne have lave bitrates. Hardware encoding, det er også noget, der er et ord, der I sikkert har hørt om. Det er for eksempel sådan noget som NVENC, som er NVIDIA's hardware encoder, og QuickSync, som er Intel's hardware encoder. Det er de to hardware encodings, jeg har adgang til, fordi jeg har et NVIDIA grafikkort, der er rimelig nyt, 900-serien eller derovre, og så har jeg en QuickSync, eller jeg har en Intel i7-4790K processor. Den har også hardware encoding. De her er kun god kvalitet i høje bitrates. Okay, så jeg anbefaler, at I kører X264. Jeg ved, at Doctish, vores CSGO-spiller, kører med NVENC, og det fungerer for ham. If it works, don't fix it. Okay? If it ain't broken, don't fix it. Så hvis det virker for dig, Doc, super. Jeg anbefaler at køre med 264. Det er software encoding, det er noget, der foregår på software-niveau. Okay. Enforce Streaming Service Encoder Settings, det er der ikke nogen grund til, for vi kommer til at køre de rigtige settings til Twitch. Rescale Output, det er noget, vi gerne vil, bare ikke her. Det vi gør inden for video, det er altså, hvad vi gerne vil smide ud, altså vores output, hvad resolution det kommer ud på. Men det klarer vi senere. Fordi her, det er dårlig kvalitet her, da vi kører noget filter eller noget som helst. Okay, så kommer nogle af de vigtige settings her, det er Rate Control. Rate Control, det er Bitrate Control, sådan set. Det er, hvad for en algoritme bruger vi til at prøve at styre vores bitrate. Der er noget, der hedder VBR, som er Variable Bitrate. Det vil sige, at bitraten ændrer sig alt efter, hvor meget der sker på skærmen, og hvor meget bitrate vi har brug for at bruge for at maintaine kvaliteten. Det er ikke særlig godt at bruge til streaming, det er rigtig godt at bruge til local recording. Så hvis I skal optage noget, optage gameplay osv., kan I sagtens bruge VBR, okay? Men hvis I skal optage noget, vil jeg så anbefale at bruge enten NVENC eller QuickSync, eller AMD's equivalent, som jeg ikke aner hvad er. Okay, CBR står for Constant Bitrate, det er det vi gerne vil bruge, for vi vil gerne have en konstant rate af bits ud til vores viewers, sådan så at de skal downloade en konstant rate af bits, sådan så at bitraten ikke hopper op og ned, sådan så at de får en meget mere stabil viewer-oplevelse. Variable bitrate, der kan den lige pludselig hoppe fra 1000 kilobit til 10.000 kilobit, og så vil jeres viewers miste forbindelsen, fordi deres internet måske ikke klarer det, ellers fordi de ser streamen på en lille smartphone, som ikke har særlig god forbindelse til den trådløse router, som måske også kører helvede til, og derfor kan de slet ikke håndtere sådan et spring. Okay, så CBR vil vi gerne bruge. Jeg anbefaler altid, når man starter en stream op for første gang, man ikke rigtig ved, hvad man laver, start så lavt som muligt og arbejde jer opad. Så start med en stream, der er rigtig, rigtig, der er rigtig, rigtig stabil, kører rigtig godt på dit system, så du gamer og streamer på samme tid, og det hele er bare fjong, du har ikke noget performance hit overhovedet, det er skide fedt det hele. Og dine viewers, de har en stabil oplevelse, det ser måske ikke særlig godt ud, men det kører stabilt, og de har ikke noget buffering, de har ikke noget lag, men det ser ud af helvede til. Fair nok, men den kører. Det er en rigtig god, stabil stream. Det er vigtigt. Det er vigtigt, okay? Så bitrate anbefaler start på 2500, okay? Twitch har lige udvidet deres server, så man kan godt som non-partner, hvis man bare har omkring 10-15 viewers plus normalt, kan man godt nu køre op på de der 3500-ish, men lad være med det til at starte med, okay? Start altid lavt. Hvis det fungerer, så kan I booste. Så kan I tage 200 op. Hvis det kører rigtig godt, lad os sige 2-3-4 streams, der er ikke nogen, der brokker sig i jeres viewers. I har stadig lige så mange viewers, fordi husk, bare fordi der ikke er en viewer, der brokker sig, betyder ikke, at han ikke allerede er skredet. Okay? Så hvis det kører fint, så 200 op igen, 200 op igen, så hold jer inden for 3300 og under det. Men start på 2500 og arbejde jer opad derfra. Okay, custom buffer size igen. Det her, det er sådan en gammel setting, der ikke rigtig bliver brugt længere, så lad være med at bruge det. Okay, keyframe interval. Twitch kræver, at den her, den er 2. Jeg ved ikke helt hvorfor. Det er noget med, at man skal gange op med, hvad for nogle frames man kører, bla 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 bla. Men Twitch kræver, at den her, den skal være 2. I kan sætte den på 0, så den er auto. Jeg anbefaler, at I sætter den på 2, fordi hvad hvis auto den fejler? Okay, og vi ved, at den skal være 2, så hvorfor ikke sætte den på 2? Så kommer den the big hitter i performance og kvalitet. Det er her, jeres performance og kvalitet lægger. Det er lige her. Det er lige her. Det er CPU usage preset. Det her, det er, hvor lang tid bruger min CPU på hver frame. Det er, hvor lang tid bruger min CPU på den her algoritme, der prøver at få den her frame ned og fylde så lidt som muligt.
Standard er very fast, okay? Start på ultrafast. Jo højere I kommer op, jo mindre kræver det af jeres computer, okay? Det er derfor, jeg siger, at det her det er settings, som alle kan køre på deres computer. Ultrafast kræver nærmest lige så lidt som sådan noget som NVENC og QuickSync, okay? Så start på ultrafast, så lavt som muligt i kvalitet. Virkelig crappy kvalitet, okay? Men det kører, og det virker, og det rammer ikke jeres computer. Jeres performance bliver nærmest gramt af det. Så start derop, især hvis I har en i5'er, og ikke har en i7'er, for en i7'er har de ekstra tråde til at kunne køre en stream ved siden af spillet. Det har en i5'er ikke. Så start på ultrafast i hvert fald. Find ud af, om det kører godt. Hvis det kører godt, så er det super. Så igen, tag et skridt i gangen. Kør det her godt i en stream eller to. Super. Kør ned, ikke? Og det igen, det er et spørgsmål om, om jeres computer kører godt, og jeres stream kører godt. Ikke? Hvis jeres viewers begynder at brokke sig, så tag altid et skridt tilbage, og så hold jer der. Ikke? Jeres viewers er de vigtigste. Okay? Men det er også vigtigt, at I kan spille spillet ordentligt. Men i hvert fald, start på ultrafast. Hvis I kan komme op på very fast, så er det super. Det er standard kvalitet. Det er default value. Hvis I kan komme op på faster, så er det rigtig, rigtig lækkert. Lad være med at prøve noget som helst længere ned end medium. Okay? Medium kan I køre, hvis I har en i7 6800K. Det er en af de store i7'er, som kører rigtig, rigtig stabilt og kører rigtig, rigtig godt til sådan noget her. Og dens tråd kører rigtig, rigtig godt. Og jeg har set streams køre med den CPU, køre H1Z1 på 60 fps på medium, okay? Men start på ultrafast, arbejde op ad derfra. Profile. Profile betyder sådan set bare, hvor mange funktioner har min encoder adgang til. Baseline, så har den adgang til så lidt som muligt. Og high, så har den adgang til alle funktioner. Det vil sige, at den har nogle smarte funktioner i deres algoritmer, som kan gøre det mere sprødt, mere fedt at se på. Der er ikke det store performance hit på det. Igen, hvis I har problemer, start på baseline, arbejde jer opad. Okay? Tune, jeg har prøvet dem alle sammen. Film er den bedste. Igen, her er der igen lidt performance hit, så start på none. Hvis det kører rigtig fint, så er det der. Altså start på sådan noget her. Ikke? Nej, start på sådan noget her. Start på ultrafast, baseline, none. Kør det. Fedt. Smid den op på main, måske high. Kør det. Fedt. Kør den op på film. Fedt. Så er I et rigtig fint sted henne, ikke? Kan jeg komme op på very fast, så begynder I at have en rigtig flot stream her, ikke nu? Okay. Det var det. Det var sådan set det, I skal have at vide med det her output mode her. Altså output, det er også den store fucking... altså det er den store kategori her, ikke? Det er den vigtigste setting her, det er det her, det hele der sker. Men husk nu, start et sted, hvor de jeres viewers, og du er tilfreds med, hvordan det hele kører, og så prøv at få kvalitet oven på det. Og stop, og tag et skridt tilbage, hvis det går galt. Lyd, igen, jeg kan ikke rigtig hjælpe jer særlig meget med det her. Det kommer an på, hvordan jeres system er sat op med, hvad for en mikrofon I bruger, hvad for noget desktop audio I bruger. Video, der har vi en af de andre ting. Base Canvas Resolution, det er det her canvas herude. Det er altså jeres lærred, kan man sige. Ikke? Det her, I laver jeres stream. Output Scaled Resolution, det er det, I sender ud til Twitch. Så hvis I spiller spil på 1080p, så anbefaler jeg, at jeres canvas er på 1080p. For ellers begynder I allerede at rescale på jeres canvas, og det er dårlig kvalitet. Okay? Output Resolution, det er så der, hvor vi bruger et filter til at downscale noget. Downscale vores output fra vores canvas. Så det er det, jeg gerne vil streame til Twitch. Det er det, mine viewers skal se. Jeg anbefaler at køre 720p. I kan godt køre lavere end det. I kan også køre højere end det. Hvis I, ja. Det vil jeg sige. Okay, så start der igen. Start på lav, hvis I godt kan. I kan altid prøve at køre 1080p. Hvis I kører nogle meget langsomme spil, som Hearthstone for eksempel, kan I godt køre 1080p. For der sker ikke særlig meget på skærmen, der kræver ikke særlig meget af din computer. Så er der sådan noget som downscale filter. Der er ikke særlig meget forskel på performance wise på de her downscale filter, så igen, kør Lankers, start på billedet, hvis I ikke har nogen problemer, og jeres stream bare kører smukt, og I lige skal finde det sidste sted, I lige kan få lidt mere kvalitet, fyr ned på Lankers. Den kræver ikke særlig meget performance, så jeg vil næsten anbefale, at I gør det med at starte med, men hvis I har nogle problemer, så fyr den ned. Igen, start. Hvis jeg har problemer, start helt nede i bunden, ikke? FPS, igen, 60 eller 30. Jeg anbefaler 30 til at starte med. Hvis I godt kan køre 60, super, så har I et beastet system. Det har jeg ikke. Og det er en i7 4790K, jeg har. Jeg kan ikke køre noget på 60 FPS.
på den samme gaming PC som jeg, eller på gaming PC'en, hvis jeg også streamer på den. Så 30 FPS anbefaler der. Så der er hotkeys og advanced. Leave it as be. Hotkeys kan I bruge til at skifte til senere. Det gør jeg selv. Men det igen, det er noget, vi kan tage i en anden video, hvis det er. Det her, det var om settings. Det her, det er baseline settings. Ultra fast. None. Kan I nærmest godt køre, i hvert fald baseline og none. Og så køre stille og roligt deropad. Forhåbentlig ender I sådan noget her. Det vil være smukt. Og så på et eller andet tidspunkt kan I måske køre sådan noget her. Og så det her rigtig, rigtig fine start settings. Men husk, start på ultrafast, start på baseline, start på 0, none. Det er her jeres performance ligger. Det er her jeres kvalitet også ligger. Så start der. Vi snakkes ved. Ha' det rigtig, rigtig dejligt. Jeg håber, I nød videoen. Hvis I har nogle spørgsmål, kom ind og spørg mig. Hvis I har nogle spørgsmål, så gå ud og google. Ja, jeg håber, I kunne bruge videoen til noget i hvert fald. Vi snakkes ved. Bye bye. Ha' det godt. Jo.